versioner værktøj til, hvordan du... Christina, hun er lige ved at gennemgå e-mail markedsføring på kurset Sælg pladser. Det handler om at få solgt flere pladser til kurser, konferencer eller kundearrangementer. Jeg har også været på derinde. Jeg hedder Thomas Bigum. Jeg har talt om sociale medier. Jeg har talt om at markedsføre et kundearrangement, kursus eller en konference på sociale medier. Og i det oplæg, der er der fire faser. I den her video, der får du lige et indblik i den sidste af de fire faser. Jeg kalder den for den undervurderede fase. Det er efter at arrangementet har fundet sted. Den er undervurderet, fordi der er rigtig mange mennesker, der ikke tænker marketing, når nu arrangementet er overstået. Og mit råd til dig er, at du tænker marketing, når arrangementet er overstået, umiddelbart efter, i minutterne efter, i timerne efter og i dagene efter. For givet skal det næsten være, at du kan eller skal eller vil varme op til noget mere, til noget næste, til en gentagelse. Og hvis du venter og lader al røgen falde til gulvet, bundfældelser og støven i manegen, det blæser væk, så skal du ligesom arbejde forfra. Mens du har støv i manegen, der skal du piske. Og det kan du gøre ved storytelling. Du kan gøre det ved at fortælle, hvad der sker, når I pakker sammen, og lægge et link til et sted, hvor man kan skrive sig op, hvis man vil med næste gang. Du kan lave en opdatering, der hedder tak fordi I kom. Husk at tagge jer selv på billederne, og så er der en billedserie af alle dem, der har været med. Der er portrætfælde, der er klassefoto. Alle idéer, du kan lave, som du kan bringe til sociale medier i efterfasen, er det her, jeg taler om. Det er den undervurderede fase. Det kan du lære mere om, hvis du melder dig til det her kursus. Der er også de tre andre faser, men den her video kan jo ikke fylde hele 2 dage, som det her kursus var. Jeg vil bede dig på det kraftigste om at overveje at melde dig til. Gør det før end senere. Indtil vi ses, så have det rigtig godt.